Hvad så sammen derude? I dag så sidder jeg sammen med Jim, og det her det er Spil mod venner, episode 2. Og vi skal i dag spille Black Ops. Nej, jeg vil lige være smidt, jeg vil lige være smidt en flash. Den der sigt, du kan lige bare lige købe. Nej, jeg skulle lige til at skyde dig. Du er værd med det der. Det er min kvinde. What? Oh, hvor er det sindssygt. Shit, man. Hvordan aktiverer jeg dem? Nå, sådan der. Nå, sådan der. Nå, jeg er ikke nice, det er rigtigt. Man! Nej, vent, prøv at se! Jeg fik hitmark igen, man! Shit! Det var det, vi nøj. Nej, det er meget smule. Jeg er faktisk ikke til at smule. Flash. Hvor har man nu også lov? 3, 3. Not to catch me! Ej, åh, jeg kommer til at se kjort lige. Hele tiden. Jeg kom til at have trup igen, man! Hvad skete lige headshot, man? Fik du headshot, Ken? Ja, man. Hvor stod den? Glem til den der bue. Det er jo faktisk også noget skub, kan vi bruge. Hvad? Det er det! Så kom nu. Fuck. Det er mit sygeste kill, det der! No. Yeah! Ja, man! Jeg nåede ikke at skyde. Det er du. Hvad var det? Nej! Det fucking sprang mig selv, man! Der stod jeg bare der. Jeg ramte dig. Nej! Kom, bliv kæm. Skal du godt skrive? Ej! Jeg kan ikke ramme den af. Så rammer den der, så kommer han. Motherfucker. Men det er ikke Harskov. Jeg tror, det er Harskov. Jeg gør sådan her. Det er helt meget. Han er altid der lige der. Flash mig selv. Jeg sprang mig selv. Jeg ramte dig der! Hvad er det Harskov? Er det Harskov? Ja. Okay, nu må du gøre det med, for nu er det én gang. Jeg har så lidt liv! Jeg ramte dig engang! Jeg ramte dig ikke! Oh! God! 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 Hvad laver jeg? Hvad laver jeg? De står herinde! De står herinde! De står herinde! Hvordan kan vi ikke ramme hinanden? Hvordan kan vi ikke ramme hinanden? Jo! Mads! Fuck! Du før. Det var sgu helt på mig nok. Indrøm! Nej! Nej! Du sprang i luften! Den har ikke en røde snipper. Du har set den. Du! Kan du se, hvor du har kommet? Ja, nej, nej! Gå væk med dig! Du får UAV, din lørd. Hot! Hot pool! Nej! Nå, du bruger pilen igen. Det var kun derfor. Pilen! Hvor er den i mærken? Shit! Hvor er det der?
Så tak for at du med. Husk at like, subscribe, og ja, ses næste gang.